Hej så sammen. Så Okay, ja. I dag skal vi lave en smagstest, og hvad man kan kalde det. Vi skal bare smage den og anbefale den, og se om den er god nok til at blive anbefalet. Og hvis I er nysgerrige om det, så har jeg min lillebror med her, som hedder Noah, ja. Og han er min, ja, det har jeg sagt. Og vi skal så sige, hvad vi skal bare smage den og anbefale den og sige, hvad den smager, så I ikke behøver at købe noget pres, I ikke kan lide. Ja. Og så skal vi, ja, så lad os bare komme videre i livet. Altså, ikke? grunden til, der er så med lidt i... Det må tage det bare senere. Ja, det gør jeg. I videoen. Og ja, jeg tror bare, at vi starter med at drikke det, og grunden til, at der er noget at drikke af det, er fordi min far tager den med hjem fra Tyskland, så han har måske godt kunne lide den, siden jeg har drukket så meget her. Men ja, lad os bare tage en lille glas af det. Ja, vi tapper, eller bunder, eller hvad man kan kalde det. Skål. Ja, du starter bare med at anbefale. Den smager meget godt. Den smager lidt af citrus, lime på en måde. Ja, hvor mange stjerner vil du give? Altså 1-5, ikke? 1-5, så vil jeg nok give den 5. Godt. Ja, jeg vil bare gerne sige, at den smager sådan meget af hyldeblomst, sådan hjemmelavet citrus hyldeblomst, sur hyldeblomst, hjemmelavet. Og ja, hvad nu det hedder. Jeg vil bare gerne give den 5 stjerner, og ja, altså, jeg ved ikke lige, hvor min far har købt den henne, så jeg kan bare skrive ned i beskrivelsen, eller sådan noget, hvor den kan blive købt henne i Tyskland, på grænsenbutikken eller sådan noget. Så ja, jeg vil gerne anbefale den her. Den er rigtig god, og den er slet ikke dårlig, fordi der er mange YouTubere, der bare laver sådan sneaker shake og sådan noget. Det smager lidt lort og sådan noget. Ja, stop det. Men det var alt for den her video, og vi ses YouTube en anden gang.